så er der kun en uge tilbage til at rejse afsted på ferie med min far og Marie og 2 vi kender ud at sejle. Højst sandsynligt skal jeg vel flyve derop på mandag eller tirsdag til Norge et eller andet sted. Så må vi se, tage det derfra, så er jeg hjemme 2 uger efter det. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kommer til at opdatere, eller hvad jeg kommer til, eller om det nye design kommer op efter, eller før, eller hvordan det bliver. Men det må tiden vise. Herhjemme, der er ikke så meget at lave, så det er derfor, jeg glæder mig til at komme afsted. Det skal bare være dejligt at komme lidt ud i fri. Man får sådan en frihedsfølelse, når man sejler, som er rigtig, rigtig dejligt. Hvilket er rigtig, rigtig skønt. I dag skal jeg være sammen med Hanna og Linda. Hanna rejser i morgen, Linda kom hjem i går. Og Hanna skal træne i dag også, svømning. Så vi skal vel bare have lidt at spise lidt et sted, hygge, gå lidt i byen og sådan noget. Så vi skal mødes nu om 20 minutter, så jeg skal lige hurtigt nå at lave en videoblog, inden jeg smutter. Jeg har jo ikke nået at opdatere særlig meget på min hjemmeside. Jeg har ikke haft særlig meget lyst, jeg synes mest, jeg har siddet herhjemme og ikke lavet en dyt til Lost og diverse. Men ikke opdateret min hjemmeside. Jeg har også begyndt at lave lidt mere digital ting. Så altså sådan nogle ting, man laver i Photoshop. Ja, de kommer i hvert fald op på siden senere. Det laver jeg meget i skolen, og så har jeg fået utroligt ondt i øjnene, når jeg sidder ved computeren. Jeg tror også, det er fordi, vi sidder og arbejder med computeren 6 timer om dagen på det der arbejde. Men det er slut snart. Så det er rigtig dejligt. Så altså hvis vi har sidste dag på mandag, så er det slut, og det er så derfor jeg så rejser. Jeg har bare været så utroligt træt. Jeg har ikke kunnet sove ordentligt, så i går gik jeg i seng 7:30. Jeg tror det er meget længe siden jeg er gået i seng så tidligt. Plus jeg sov en time til middagslur fra 3 til 4 i går også, og så gik jeg i seng 7:30, sov til 7:30. Så jeg har sådan set sovet 13 timer, og det var meget dejligt, men jeg føler mig så rigtig træt, jeg forstår det ikke rigtigt. Så jeg kan se, at jeg kan komme tidligt i seng i aften også, men jeg tror Martin skal ringe på et eller andet tidspunkt, så nu må jeg se. I lørdags var jeg jo hjemme hos Faller, Martins kusine. Martins fætter. På svensk der hedder kusine. Altså en kusine, det er både en fætter og en kusine, så det kan både være en dreng og en pige. Men i hvert fald hans fætter, og det var rigtig, rigtig hyggeligt. Alle var der, og vi spillede med computer og snakkede, havde det rigtig, rigtig hyggeligt. Så det var rigtig, rigtig sjovt. Spise pølse. Ja, i hvert fald. Og ellers har jeg bare lyttet på musik, dejlig radio. Radio City, den redder mig. Hver gang jeg ikke har det særlig godt, så kan man altid sætte den på, og så spiller de noget dejlig moderne musik. Jeg ved ikke, om I har hørt om den. Rock du kender.dk, hvis I vil vide mere om den. Rigtig, rigtig dejlig radio. Jeg spiller kun gammel rock fra 70'erne, 80'erne, 90'erne. Og i dag, nu lyder jeg som en eller anden, der skal lave reklame for det, men det er selvfølgelig ikke. Men det er rigtig god radio. Så er jeg også i gang med at downloade Sex and the City filmen. Ja, det er lidt ulovligt, men pyt med det. Fordi at jeg skal se den. Den har jeg lyst til at se. Jeg har lyst til at sidde hjemme og hygge og se den. Jeg ved ikke, om den er god. Jeg har aldrig set særlig meget serierne, men pyt med det. Så ved jeg ikke. Så er der ikke så meget mere at sige. Så skal jeg afsted nu. Håber jeg kan enten købe nogle nye sko, eller en taske. Jeg har ikke nogen taske. Jeg kan altid rumme en plastikpose. Jeg føler mig lidt drenget. Så det skal jeg håbe. Så er der lidt mere. Jeg håber, I har det, får det rigtig godt. Har det godt. Ja. Vi ses.